dronning Mathilde. Af flyet er det altså Belgiens ambassadør i Danmark, Leo Peters, og dronningens ceremonimester, Kim Christensen. Og nu kommer de ud, kong Philippe og dronning Mathilde. Og som vi kunne se, så er det store hjertelige gensyn. Det er knus og kram og kys på kinden, og dronningen slog ud med armene og omfavnede kongen meget hjerteligt. Og så herefter den smukke belgiske nationalmelodi, jeg så inspicerer dronningen og kongen, kong Philippe, altså garden, sammen med Lasse Harkær, som er adjudantstabschef. Og imens så står kronprins Frederik og underholder dronning Mathilde på den røde løber, og prins Joachim står i godt selskab der mellem to smukke prinsesser, kronprinsesse Marie og prinsesse Marie. Og de står så og hyggesluder, mens at dronningen inspicerer garden sammen med kong Philippe, og der bliver spillet, her kommer Jens med fanen. Man kan se, at snakken går